Randers FC TV var med i Parken, hvor Randers FC for første gang skulle sikre sig 3 point til Superliga-kontoen, og det blev jo til en dejlig 3-1-sejr til Randers FC. Og vi fik nogle reaktioner fra nogle af Randers FC-spillerne lige umiddelbart efter kampen. Jonas Kamper, hvor vigtig var den her sejr for jer? Det var selvfølgelig sindssygt vigtigt. Det var sæsonens første sejr, og den tager vi i Parken, og det er vi selvfølgelig rigtig glade for. Det var en god dag resultatmæssigt, spillemæssigt. Hænger vi gevaldigt i det første halvleg, men jeg synes, vi spiller en disciplineret anden halvleg. Og vidste, at vi ville få muligheder i omstillingsspillet, og vi får de 3 point i dag, og det er vi sindssygt glade for. Og hvad er det helt præcis til sidst, der kommer Mads Asen ind, og man tager Nikolaj Brock ud? Hvordan får I mobiliseret dernede bag i? Jamen, vi vidste jo godt, at det ville blive et bombardement til sidst. Der var tryk på uden på banen og også inden på banen, så vi vidste, at vi blev høvlet lange bolde frem og lagt yderligere tryk på vores bæreste, så vi får et ordentligt lukkom ind i forsvaret i form af Mads Asen, som er stærk på låget og rigtig god verbal. Han får gejlet de sidste kræfter ud af lemmerne på folk, så det var en rigtig god holdpræstation i dag. Specielt i anden halvleg, der gør, at vi får de 3 point. Hvad var det, I var bedre til end FCK? Jamen altså, i første halvleg der smed vi bolden af for lidt væk. Det får vi justeret til anden halvleg. Og jeg synes faktisk, vi spiller en super anden halvleg. Vi står godt på banen og holder godt fast i bolden og får kørt den omstillingen, som vi er gode til. Og får mange mænd med i boksen og får skabt en masse chancer og får scoret på dem. Så jeg synes, at anden halvleg det er en god kandidatposition. Kan du forklare, hvad der går igennem hovedet på dig der lige inden målet? Jamen, jeg ser kampen, han får den over på højkanten, og vi havde snakket om, at han skulle prøve at lægge den i bæreste område. Han slår ind i en bold med god fart, og så kan man sige, jeg får den timet godt, og rammer den fantastisk, og jeg ser den gå ind i et langt hjørne, og det var en super god følelse, helt sikkert. Ronny Schwartz, hvor stor var troen på, at man kunne få 3 point i Parken inden dagens opgør? Jamen, jeg synes, vi havde en god tro på det. Vi spiller en kamp i torsdag, for vi leverer en god anden halvleg, og den anden halvleg kan vi tage med i den kamp her. Men jeg synes, vi igen kommer måske lidt dårligt ud i første halvleg, får ændret nogle ting til anden halvleg, kommer meget bedre ud og får også skabt større chancer end FCK, synes jeg. Så det er vel måske lidt fortjent, vi vinder, synes jeg. Og et eller andet sted er det også godt for dig, du har scoret i alle Randers FC Superliga-kampe i år, men været lidt træt af i de første kampe, at det ikke er bonus af 3 point. Nu får I 3 point, og du scorer igen i dag. Hvad er det, der gør dig så skarp i år med dine scoringer? Jeg tror bare, at jeg har taget det med fra sidste sæson. Den bølge jeg lidt red på der med at score mange mål, og synes, at det er måske de ting, jeg også tager med i den her sæson. Det er altid nemmere, når tingene fungerer, og tage de ting med videre til en ny sæson. Og det føler jeg egentlig, jeg har gjort. Når jeg får chancen, så bliver det som regel til mål, og lige nu, der er det stolpe ind, og det er selvfølgelig super dejligt. Jeg ved også godt, der måske kommer perioder, hvor man ikke scorer så mange mål, og det er de perioder, man skal vise, man er en dygtig spiller. Og vi vidste på forhånd, det ville blive meget svært i FCK. Hvad var oplægget egentlig? Man vidste vel, at FCK det ville komme med 140? Ja, det vidste vi egentlig godt. Det var bare at tage det lidt roligt og ikke tog for meget af mig selv, fordi det er et svært sted, vi skal spille. Vi skulle ikke være for ivrige, og vi skulle stå godt på banen. Altså, vi skulle stå samlet og kompakt, for ellers så ved vi, at FCK de kører enhver modstand over, som ikke er samlet. Men alligevel så var det heller ikke en første halvleg, der var vanvittig god for os et eller andet sted. Men alligevel er vi stadigvæk med i kampen. Det er sjældent, man er det i Parken. Hvad siger Colin til jer i pausen? Jamen Colin, han siger egentlig så simpelt til os, at vi skal stå lidt længere tilbage på banen. Altså vi skal få samlet holdet og ikke spredt for meget. Kæderne skal ikke være, der skal ikke være så meget rum mellem kæderne. Og så skal vi lukke dem frem på banen, fordi så siger han, så kommer der en masse plads ned bagved dem til at spille kontra. Det er vi jo altså, det er vi godt holdt til at gøre. Så det lykkedes, må man sige, og det var en god ting, han lige fandt frem. Hvor vigtigt er det her at så få 3 point også i Superligaen, når man nu samtidig spiller de her europæiske kampe? Er det sådan, ligesom så falder det lidt ro på også i Superligaen nu? Ja, det gør der. Altså, det gør der jo altid, når du vinder, men uafgjort, det flytter ikke ret meget. Så det er vigtigt at få en sejr i ny og næ, som man ligesom kan hænge på, hvor det er sjovt. Så, men 3 point er altid vigtigt, lige meget om det er her, eller om det, hvor det nu er.